Ask any racer, any real racer. It don't matter if you win by an inch or a mile. Winning is winning. You almost had me. You ever even have? You never ever even. You ever even have your car? It's the cops! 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 Victor, for helvede. Andreas, skal lige nok se det sidste. Sæt dig. Hvad fanden er det, du laver? Det er der, hvor Dom og Paul Walker, de har lige fået lift af Paul. Men Victor, der var folk i foyeren for helvede. Hvorfor sidder du her og ser film? Jeg har lige gjort det hele der. Det er jo ikke klart. Du sidder og spiser popcorn. Du sidder med en cola i hånden. Det er lige en halv time, og lige... Men en halv time, der skal du sgu da ud og feje. Du skal skifte plakater. Du har ikke skiftet plakater. Det har jeg gjort for dig. Victor, det går sgu da ikke. Det er jo ikke engang første gang, det her. Du gjorde det præcis samme i sidste uge. Jamen, det dur ikke, Victor. Okay. Vel? Det kan blive ved med at gå. Nej, jeg skal ikke have nogen popcorn. Det må du jo ikke engang. Hvad tror du ikke, vores chef siger? Pausesnacks. Nå. Victor, for helvede. Det er jo mit ansvar. Jeg sidder som daglig leder. Ja. Hvad skal jeg gøre? Jeg har ikke noget andet. Jeg kan kun fyre dig nu. Victor, det kan du godt forstå. Ser lige ser filmen færdig. Nej, du ser ikke mere film. Nej. Nu tager du hjem. Så kommer du fucking videre. Du har været hernede i 5 år. Du har ikke lavet en skid. Jeg skal jo... Få dig nu en uddannelse. Kom nu i gang. Jeg skal møde på arbejde i morgen. Der skal ske noget med dit liv. Nej, du skal ikke møde på arbejde i morgen. Du er færdig. Ask any racer, any real racer. Victor. Ej, jeg ved sgu ikke, hvorfor det gør sådan på mig i dag. Gør det ved? Det kan vi sagt. Winning is winning! Hvor er det sygt! Yes! Søs! Hej. Velkommen til. Tak. Du må sige til, hvis du skal bruge noget hjælp. Jeg hedder Søren.
Victor. Velkommen til. Vincent. Bilandens hus. Hej. Tak. Hvad er du på jagt efter? Du ser så søgende ud. Jeg skal ud og kigge på en bil. Ja. Og hvad har du i tankerne? Jamen, det skal være noget, der kan køre lidt... Hvor det går stærkt, som ligger til navnen, kan jeg høre ja. På dig. Ja, ja. Nå. Det kan du godt høre. Ja, det kan jeg. Ja. Kan du godt høre det? Det er sejt. Ja, det synes jeg er sejt. Ja. Altså, Victor. Ja, ja. Så, og så er Vincent. Så er selv lige Vincent. Ja, ja. Sejner. Ja. Nu tænker jeg, nu siger der Vincent, nu tænker jeg jo lidt på Fast & Furious. Der er jo en Nissan Skyline og en Nissan GTR med, mener jeg på et tidspunkt. Det er jo... Okay. Der, ja, det ved ikke, der, det er den boldgade, vi er i. Det tror jeg nok. Ja. Nu skal du bare se, der har vi over i noget helt unikt jo. Nu skal du bare se, Victor. Det er jo lige et spørgsmål om jeg har brochuren stadigvæk på den, fordi den har jeg nok gemt lidt af vejen. Jeg har mange gode ting, som kan friste. Den ligger her. Og spørgsmålet er, om det skal være den, eller om du kan se farven udenpå. Det er jo næsten samme farve, som den, du har derovre. Den kunne godt friste. Men om det er der, du er, det er så lige det der spørgsmål. Har du et job? Den her skal du er helt væk. Du er helt væk. Den her skal jeg have. Ja, det kan jeg godt forstå. Det kan jeg godt forstå. Det er den her. Der skal lidt penge til jo. Jeg har haft et job i rigtig mange år. I biografen. Sådan. Ja, det er der er for nylig lige holdt op. Det var også derfor, jeg tænkte, jeg skulle have fat i den her. Ja, det kan jeg godt forstå. Du skal ud og realisere dig selv. Og, så jeg kan betale omkring de 5.000 her ja. Og nu. Ja, for 5.000, der har jeg ikke noget, du kan få, desværre. Jeg har måske en 20 år gammel bil, som er taget i bytte, men det kan jo ikke hænge sammen for dig, kan jeg fornemme. Der er en god fyr, der hedder Simon her, som vi samarbejder lidt med. Okay. Og ham synes jeg, du skal ringe til. For har du 5.000, så er jeg nok den forkerte person at tale med. Jeg vil utrolig gerne sælge dig en bil, men til 5.000, der kniver det lidt. Tak for hjælpen. Held og lykke. Selv tak. Pas på dig selv. Ja, ikke? Og kør forsigtigt. Wake me up. Fire. Back me up with fire, baby. Back me up fire. Back me up with fire. Baby, I don't know just where to go. Hej. Hej. Der er Simon. Ja. Nå. Victor. Hej, Victor. Vincent. Nu er det en scooter. Det er den scooter der. Yes. Super fin. Den ser super fin ud. Ja, det er den også. Jeg har lige sat nye tændrør og sådan noget i. Den havde lidt problemer med at starte og sådan noget før, men jeg fik lige min far til at fikse det, så... Tændrør? Ja. Er det vigtigt, eller hvad? Ja, men det er vigtigt, ja, for at kunne starte, ellers kan du ikke... Du kan prøve at sætte op på den, så. Men du skal holde ved den, den er tunge. Du kan ikke... Jeg har. Og du holder bremsen. Du skal holde bremsen inde. Ja. Bremsen er det bagbremsen. Ja. Og så forbremsen. Ja. Så går det meget godt. Den tror jeg gerne, jeg vil købe. Ja. Tak for det. Ja, men selv tak. Jeg mener faktisk, der er noget op på RP i træf deroppe i aften, hvis der er. Hvor de kører hurtigt og brænder dæk af og spiller noget høj musik og noget, hvis det er, ikke. RP? Okay, ja. Det er bare deroppe ved... Ja, op ved kirken op. Skal du derop? Ja, det regner i hvert fald med, at jeg lige stikker op forbi og kigger. Jamen, kan det være, at jeg også lige stikker op forbi så? Ja. Og kigger. På den der, eller bare... Ja, jeg er lige på min nye scooter. Okay, ja, det kan du også. Okay. Så... Nå, men så kan det være, at vi ses deroppe. Ja, det kan være. Så må du have held og lykke med det. Hej. Hej. Ja.
Nej, jeg er også mænd. Men altså, det må jeg sige, at jeg tror, vi er der. Kommer hjem klokken 6 i aften. Sådan væk. Ja, det var også svært. Den var meget væk. Og så prøvede vi at stå op ind i gruppen, vi har, og så var det sådan en bil og cykelanhæng, og så har vi bare taget helt hest på samme tid. Jo. Det er helt lort. Så er det bare med en cykel bagpå. Okay. Sådan en svineri. Det er simpelthen en cykel. Jeg har været. Det er jo... Så kan jeg bare gå ind og bestemme her. Hej. Victor. Vincent. Hyggeligt at møde dig. Hej. Victor. Ja, Søren. Hvad hedder du? Søren, kan man lige sige. Nå. Basken også. Så der står. Er det din bil? Det er min bil, ja. Den der er godt nok stor. Ja. Du kan godt sætte den ind, hvis du vil prøve det. Må jeg? Den må du gerne. Det føles godt nok godt. Der er en lille rød knap dernede. Hold den inde, og så hold den inde, og så tryk på gassen. Hold den der. Gassen? Ja. Den til højre? Den til højre. Hold den inde og tryk. Det har du aldrig prøvet før? Nej. Skal du have en krammer? Hej Simon. Hej. Godt at se dig. Ja, lige måde. Så kom du. Tak for sidst. Ja, selv tak. Er du kommet på scooter? Ja. Okay. Fedt tak. Ja. Nå, vi ses bare. Ja. Hej. Hej. Victor. Sofie. Vincent. Hej. Hedder du Sofie? Ja. Mads. Vincent. Yes. Vic. Sent. Victor Vincent. Hvad laver du her? Jeg er bare lige kommet kørende her. Er der lov at drikke? Skal vi se hans køretøj? Han er med. Det er vogntøjet. Det er vogntøjet. Han er ny her, så vi skal lige lade se det. Det er køretøj. Det er da ikke en bil. Ja, nej. Nej, det er en scooter. Jeg har købt den af Simon. Simon? Hvad er Simon? Hvad? Simon? Hvad kan den kan da... Må vi høre den i gang? Er det dig, der har taget med, Simon? Nej, det, jeg kender mig ikke. Skal jeg lige prøve at... Ja, jeg kan trænge sveder, eller hvad? Ja, det kan den godt. Der er bremsen. Så kan jeg køre bagud. Og så her, hvis I vil se, så slukker man den her. Og er den ikke pissefod? Jo. Synes I? Badass. Hvad? X, hvad en del af det så? Jo. Vi ses bare derhenne så. Den er sgu fin nok. Hyg dig. Vi ses!
Robinson! Sorry.